Basta. Thank you.
Nej, det gør det ikke.
Kører til nærmeste station, så køb de der køler tæt, hvad der er, du kan fylde ind. Prøv da at give det en chance. Ja. Ja, det er det ondlige at køre ind, for jeg kunne fandme ikke blive ved med at køre. Det må jeg hellere køre ind, for nu er Bjørn, han gik rundt midt ud på vandet. Jeg har ikke set noget rød flag i noget. Det er dig, der tager på det. Det er noget fra et. Så ser man det med. Hvor fanden kører de i en anden rønne? Sådan på siden eller anden? Nej, okay. Jeg prøver udenom ham højere om. Nå, så rammer du lige hans side, eller? Ja. Jeg tror, det er lige din fodhviler, der ryger i. Eller også, det kan også være, det er udstødning. Det er udstødning. Men det kan godt være til at lade udstødning, fordi det var sgu ondt. Hvor fanden er det? Fanden har bare lagt den der ting. Fanden, det var da sgu smart lige at lægge sådan en der. Det var ulækkert, så ikke meget. Så tager du bare min. Nu må du bare køre gul plads i stedet for. Ja. Så kan vi gøre sådan. Ja, så gør vi sådan, hedder det. Jeg pegede vældig til alle, de så gav en gas og alle mulige ting, så hun stod bare 1, 2, 3, løft. 1, 2, 3, løft. Så kørte jeg op til Bjarne og sagde, så ligger sådan en DB-kilder lige midt ude på banen hernede. Det er fandme da også uheldigt. Det kunne nu have været sidste pas.